Hej og velkommen til Blue Drops. Min navn er Brian, og jeg er taget herned til Belgien for at vise jer lidt omkring Blue Drops og vores lager. Lad os gå for en lille tur her. Vi sender hver dag her fra lager, så når du har lavet din ordre, så er vi klar til at få sendt afsted. Liner er et af vores store produkter, så derfor har vi selvfølgelig mere end 200 ruller på lager. Og selvfølgelig også termoblokke. Termoblokke skal selvfølgelig bruges, så dem har vi heroppe. Hos Blue Drops har vi også vores egen tekniske afdeling. I har allerede set Florian, som er i fuld gang med at reparere nogle af produkterne. Men ikke nok med det, så har vi også mulighed for at teste en masse ting her. Vi synes, det er vigtigt, at vi har vores egen tekniske afdeling, så vi ligesom har det i vores hænder og i vores hus. Her i vores showroom er I selvfølgelig altid velkommen. Vi starter selvfølgelig altid bare med en kop kaffe eller noget andet godt. Og herefter vil vi gerne vise jer, hvad vi har på produkter. Så her har vi en masse produkter, vores bundsuger. Noget af det, vi arbejder rigtig hårdt på i marketing, det er at få en masse QR-koder og en masse videoer, som gør det nemmere for slutbrugerne. Her vil I kunne se vores doseringer, alle de ting, som vi er rigtig glade for at sælge. Der er mulighed for at se vores Stay, som er vores udendørsmidler i høj kvalitet. Vi er nu gået op i vores Stay Garden. Det er her, vi har alle vores Stay-møbler. Stay er kvalitetsmøbler, som har en rigtig god kvalitet. Gode tykke møbler, vandfaste, kan stå ude hele sæsonen. I år har vi introduceret vores nye Cloud-serie, som I ser her. Men vi har selvfølgelig også vores mest solgte produkt, som vores Sun Lounger, vores triple sofa og selvfølgelig vores accessories. Så jeg håber, du har lyst til at komme ned og besøge os her i Belgien og tage en tur igennem vores Stay Garden, igennem vores showroom og selvfølgelig få en hyggelig dag.